You're listening to the Danish Tubecast, the number one podcast for those learning Danish. If you like what you hear, please leave me a review within the Apple Podcast app, on Google, or wherever else you might be listening. It will help other people find this podcast and let them know that you enjoy it and find it useful. Also, if you would like to be a guest on the podcast, if you are learning Danish and would like to come along, chat, learn a bit of Danish on the fly, you can do exactly that. Or maybe you speak fluent Danish already and just want to have an interesting conversation. If that sounds like something for you, you can write to me at danishtuberocks@gmail.com or find me on Instagram at danish_tube. Let's get into today's episode. Danish Tube. Er du miljøvenlig? Altså, er du miljøets ven? Are you environmentally friendly? Are you the environment's friend? Miljøet. Der er forståeligt meget fokus på miljøet i disse tider. There is understandably a lot of focus on the environment in these times. Jeg bruger ordet forståeligt, men det kan også være forståeligt og hurtigt blive forvirrende. Og måske endda virke et lidt ubegribeligt emne, når man begynder at snakke om miljøet. So I say it's understandable, but it's also understandable that it quickly gets confusing and it's kind of incomprehensible a topic sometimes when you talk about the environment. Fordi miljøet er i hvert fald ikke noget, som man kan gribe, når man åbner gardinerne om morgenen. Eller er det? Det ved jeg ikke. Hvad vil jeg? Hvad vil du? Hvad vil dagens gæst Lucia om det? Hej Lucia, du er tilbage for anden gang. Og jeg er meget glad for, at du ville komme. Jeg er glad også. Tak. Selv tak. Kan du måske give et kort svar på, hvad miljøet egentlig er for noget? Hvad mener vi, når vi siger miljøet? What do we mean when we say the environment? Jeg tror også, at det er en meget stor ting, der ikke, fordi, det er meget. Ja, det er svært, det ved jeg godt. It's a hard question. What is the environment? Men fordi miljø som en ord, miljø kan også være nogen, der sker på en sted som min arbejdsmiljø. Det kan også være. Men her, vi snakker om miljø som naturrelateret miljø. Ikke? Præcis, yes. Jo, i forhold til naturen, nature. Ja, så vi kan se, at miljø er naturen. Ja, det kunne vi måske godt. Ja. Jeg har faktisk taget ordbogens beskrivelse med. Jeg tænkte, det kunne hjælpe os, og der står i ordbogen, fysiske omgivelser og betingelser, som mennesker, dyr og planter lever under. Og så er det en masse andre ting. Men bare for at sige det, so like your physical surroundings, your omgivelser, betingelser is like your terms that as people, animals, plants, we live under. Ja. And that can be in relation to klima, naturen, som du siger, men også andre ting, som vi bygger som mennesker, arkitekturer, boligindretning, som du sagde, arbejdspladsen, your work environment. Ja, det er... Jeg tror, at vi kan blive enige om, at begrebet er noget, som man virkelig skal sætte sig ind i, hvis man virkelig vil forstå de nuværende problemer, som vi har, og samt hvordan vores livsstil påvirker de her omstændigheder omkring os. What I mean is, it's kind of, I'm sure we can agree, is that you have to sort of get involved in this sort of topic, read a little bit, research a bit, if you really want to understand like the problems that we have and how our lifestyle affects these, hvad siger man, our surroundings. Yeah. Men let's start with something a bit more straightforward, like hvorfor er miljøet noget, som du personligt går op i? Fordi det var dig, som sagde til mig, at vi måske kunne snakke lidt om det. Jeg tror, at det er, fordi jeg har aldrig tænkt med meget om miljø i mit liv. Men siden jeg startede at studere her i Danmark, det er nogen, der mennesker snakker meget om her. Yeah.
Okay. Specielt i København. Ja. Men på universitet, jeg faktisk studerer kommunikation, men det er alt relateret med miljø. Så vi, for eksempel, hvis vi laver nogen relateret med en virksomhed, og skal lave noget marketing om et nyt t-shirt. Vi prøver at research om hvis dette t-shirt er miljøvenligt, eller vi skal måske vi kan lave noget relateret med t-shirt, eller dette industri, og det, hvis det er miljøvenligt. Og, så ja, jeg faktisk studerer kommunikation, men det er meget fokuseret på miljø. Så nu, sådan. Jeg synes hele tiden om miljø, og hvis nogen er miljøvenligt. Okay. Og det er lidt for meget, men det er meget vigtigt, så jeg er glad for det. So you have not always thought about the environment, but when in Denmark, there's a lot of focus on the environment, especially in Copenhagen. You're at university studying communication, but when you do things like marketing for businesses, it could be like the selling of a t-shirt or marketing of t-shirts or whatever, you also have to consider, is this product environmentally friendly, miljøvenlig? Ja. Så ja, jeg har også mærket, at i Danmark, så der har man meget fokus nu på miljøet og plantebaseret kost og disse slags ting. Det snakker man ikke så meget om lige nu, som jeg forstår det, i Argentina, fordi her har man nogle andre problemer, som man skal kigge på. Præcis. Så det, Mine forældre, de kom her 2 år siden, og det var meget imponeret til mig, at de synes ikke meget om miljø, og det gør jeg nu. Og det er, fordi jeg bor her. Ja, selvfølgelig. Det er ikke noget, som de har rigtig tænkt på, fordi det gør man ikke helt i øjeblikket. Jeg synes, hvornår var du sidst i Argentina? Det var januar 2020, så okay. 2 år siden. Ja, fordi første gang jeg kom, så var det ikke så meget snak om de her ting, og for eksempel veganisme, men nu kan jeg se, at det kommer faktisk stille og roligt mere og mere fokus på disse slags ting, især mad. Så det er kun godt. Godt, nice. Yeah. So you said, at det er vigtigt. Hvorfor synes du, at det er vigtigt at tale om miljøet? Why is it important to speak about the environment? Det er ikke kun at snakke om miljø, men også at gøre noget, og det er fordi man kan se lige nu, at jeg er 27, så jeg ved at før i måske 1950 eller 1960, man snakker mere om, okay, det er nogen, der vil ske der i fremtiden, men man kan ikke se det lige nu. Men lige nu, det er 2022, og vi kan se, at for eksempel her i dag, det er 30 grader i København. Og jeg er meget glad for det, men på samme tid, jeg er ikke, fordi det er nogen, der sker der. Og vi har en problem her. Okay, interesting. So in the 50s, 60s, people were kind of saying, yeah, something that might happen in the future, but now we're actually seeing it, the effects of our actions or whatever. For example, that we're getting 30 degrees in Copenhagen, that is kind of, det er lidt unaturligt på en eller anden måde, det er ikke normalt. Og min familie, de er selvfølgelig i England, og lige nu brokker de alle sammen sig over, hvor varmt det er. Min mor siger for eksempel, jeg sidder indenfor med alle vinduerne er lukket, og jeg kan ikke lave noget som helst. Hun græder næsten. Men hun tænker ikke på, måske tænker hun lidt på det, men måske ikke så meget som hun burde. Men hun er selvfølgelig fra den ældre generation, så det er også unge, som skal lidt tænke på det. Det er en organisation her i København, at de har
de har sat nogle benches, det ved jeg ikke. Bænke, ja. Ja. Der er meget høje, og okay. de siger noget som, hvis klimaforandring er stadig som det vil være noget med overfladerne og vand, og med Polen, og så derfor har de sat de her høje bænke op. Ja, man kan faktisk, jeg kan ikke sidde der, fordi jeg... Okay. Ja. Jeg er også en lav mand, så jeg... Ja. Interesting. So an organization has put up some high benches in Copenhagen to try and illustrate how if we continue the way we're going, then we're going to have these floods. And it's going to mean, we're going to need some high benches. And us short people are going to be fucked, basically. Yes. Men... Ja, for eksempel i dag, der er 30 grader her. Og jeg er selvfølgelig glad for det. Men på det andet side, jeg synes meget om, er vi for sent, eller er der nogen, er vi... Ja, og det ved jeg ikke. Og ja. You're worried that it's a bit too late, maybe. Ja. Og måske vi er for sent på nogle ting. Vi er ikke på nogen andre. Jeg er ikke sikker. Men jeg håber, vi er ikke. Nej. Jeg er selvfølgelig ikke ekspert inden for det her område, men jeg er optimist. I'm not an expert, but I'm an optimist. Så jeg vil sige, at det aldrig er for sent. Ja, det er den eneste måde. Fordi... Ja, og hvad kan vi gøre for at opfordre folk til at høre på de her ting, for at de kan... Hvordan kan vi skabe interesse for miljøet? Fordi det er nogle gange problemet, at folk de ikke rigtigt er interesseret i det. Det er ikke kun mennesker, at de skal lave noget, men også staten. Okay, the state needs to do something. States. Ja. Jeg synes, jeg er ikke sikker, men jeg faktisk tror, at der er nogle regler her i Danmark, der regulerer den, det ved jeg ikke, CO2-udledninger fra fabrikken her. Men fra hvad sagde du? Fabrikkerne. Fabrikkerne, okay. Men det er her i Danmark, og det er en lille land med Argentina for eksempel. Ja. Danmark er sådan et lille land, så nogle gange er det... Altså jeg har altid tænkt, det er nemmere at holde styr på nogle ting i Danmark, fordi det er sådan et lille land. Men så er det meget svært at sammenligne Danmark med andre lande, ligesom USA eller Argentina. Det er en svært... Kina, det er en svært sammenligning, fordi det er så forskelligt i forhold til størrelse, hvor mange mennesker det er, det her. Ja. Så Danmark, det er en stor fordel, at Danmark er et lille land. Det er en specielt land. Vi snakker om miljø, men... Ja. Det er også vigtigt at sige, at Danmark ikke er et perfekt land. Fordi der er mange, der synes, at Danmark er et meget grønt land, i forhold til teknologien, man bruger og alt det her. Men der er selvfølgelig stadig mange ting, som Danmark gør, som industrien har, som skader miljøet. Ja. Og jeg har læst at... Ja, hvad siger du? Jeg har læst at industri her er meget reguleret. Okay. Men mennesker her i Danmark, de har penge, så de mener, at de bruger mange penge til at rejse. Eller Så problemet her i Danmark er ikke virksomheder eller industri, men det er mennesker, fordi de har penge, at de kan bruge. Ja. Og de, selvfølgelig. Og de har ikke rigtig nogen problemer på den måde, så hvad skal de lave? Jeg skal bruge alle de penge, som jeg har. Hvad skal jeg ellers lave? Ja, eller jeg har en fjernsyn, men jeg vil gerne have nogle store fjernsyn. Så. Præcis, det er sådan et dansk problem. Ja. Mit fjernsyn er for lille. For helvede, lorteliv.
So there are some regulations in Denmark. I don't know anything about them, to be honest, but in regards to like CO2 emissions, there are some rules in place regarding agriculture. I think that's what you said, right? Yeah. Or no, you just mentioned the factories, actually. Yes, in general, but probably agriculture also. And also that people have a lot of money in Denmark. So although it's a little country, and we had something on the podcast where it was about Denmark using their yearly quota already by March or something like that. What? Yeah, what was that? It was in regards to in regards to how much resources they use. That was it. Hvor mange ressourcer Danmark bruger, og så Danmark bruger deres quota. Ja, de har allerede brugt det først i marts måned, mener jeg, det var. Så det er vildt. Det burde være selvfølgelig december, den 31. hvor de bruger det. Så der kan man se, okay, Danmark bruger virkelig, virkelig mange ressourcer. Danish tube. Hey, are you enjoying this Danish learning podcast like many other people? If you are, you might consider leaving me a 5-star review within the Apple Podcast app. If you don't have an iPhone, then what the hell is wrong with you? I mean, if you don't have an iPhone, then you can probably do it on Google. And it will help people to find this podcast. It will let them know that you find it interesting. So if you feel like you have time and you want to do that, follow the links in the description of this episode and you will find where to do it. And in advance, thank you so much. It means a lot. Otherwise, let's get back to the episode. Cool. So at this point, I usually give some feedback on Danish spoken so far, but Lucia, you're like pretty awesome at Danish. So the only thing I have that I noticed, you said a few times, jeg synes meget om, for example, where I think you were trying to say that you think about a lot. You think a lot about the environment, for example. Jeg synes meget om miljøet. Okay. Is that what you were saying? Yeah. Yeah, exactly, maybe. Yes. As that combination, synes om, it means can lide, I like. Oh. If you have Facebook in Danish and you like someone's post, it will say synes godt om. Okay, I didn't know that. Synes on its own means to think, but it's your opinion, you know. I think it's a good thing. Jeg synes du er et dejligt menneske. Whereas I think you were trying to say like that you think about the environment a lot. So Tænker. Yeah. Jeg tror du skal sige jeg tænker meget på miljøet, eller the expression I think I used to ask you at the start was go op i. Can you repeat? Expression? Go op i. Go op i. Yeah, in English you might say, I'm really into something. Okay. I'm passionate about this thing. I might say, gå op i miljøet. So, I'm into the environment, meaning I care about it. It's something I'm involved in. I think about a lot. Jeg går meget op i miljøet. Yeah. Come on. Okay. Yeah, cool. Good. That was the only thing. Good. So, thank you. I thought we could play a short little game, which I've named Hvem er mest sandsynligt? Who is most likely? And I've got some like fun environment related examples, and we can try to see out of you and me who is most likely to do this thing, and maybe we'll get to know each other a little better. Good. So for example, hvem er mest sandsynligt at råbe en person der smider skrald på jorden? Who is most likely to shout at a person who is throwing trash on the ground? Lyder det som noget du ville gøre? Nej, jeg vil bare Nej, okay. Pick den skrald og lave nogle mindsæt. Okay, du vil samle den op. Ja. Præcis. Okay. Hvad med dig? Jeg er også lidt som dig, men jeg vil sige, her hvor jeg bor, jeg ved ikke hvorfor, men lige uden for mit hus, der kommer altid nogle byggemænd, og de smider altid deres skrald på jorden, lige uden for mit hus. Og jeg er sådan en person, som tænker, okay, det kan jeg ikke lide, men jeg giver dig lige en chance. Ikke også? Nu samler jeg det op. Nu bliver det alt for meget. Altså, hver uge, der smider de deres lort uden for mit hus, og jeg bliver mere og mere irriteret. Så nu er jeg nået et sted, hvor hvis jeg ser nogen gøre det,
så vil jeg sige noget. Ja, men det er også, you should choose your own battle. Yeah, og nogle gange det er lidt som, It's like you don't want to get into a conversation. Jeg har ikke energi, eller, Yeah, I don't want to waste my time on it, but I also don't want to, I know it's only like a few seconds, but why is it me that has to, and also now we're talking about the environment, people need to realize, like, you throw your plastic, it's like plastic bag, like basically they eat some food, and like they have these little like sachets of mustard or whatever, and they just throw them out of the car window on the fortov, which is the sidewalk outside my house, so that my sidewalk is littered with their shit, their food, or like a plastic bag and a plastic container. Så tænker jeg bare, okay, jeg kan godt forstå, hvis det var en bananskrald eller noget, men det er plastik, du smider ud på gaden. Hvad skal ske med det så? I evigt tid bliver det på gaden. Så ja. Ja. I got a little sidetracked. God, nej. My face is getting redder and redder as I think about it. Motherfucker. Put it out. Okay, næste eksempel. Hvem er mest sandsynligt at marchere gennem gaden med en megafon i hånden? Okay. Er det dig eller mig? Nej, det er jeg ikke. Men... Okay, det er ikke noget, du vil gøre. Nej, du vil. Ja, det er heller ikke min stil. Men jeg tror, jeg bliver mere interesseret i at gøre den slags ting. Men mener du, at jeg vil have den megafon min selv, eller jeg vil være med nogle andre? Jeg tænkte, at du har den i hånden, men du kunne også være med andre. Fordi jeg vil være med andre, selvfølgelig. Okay, ja. Jeg har lavet det meget gange, når var jeg i Argentina. Men nogle andre ting, men det har jeg. Ikke med en megafon, men nogen, der har en megafon. Okay, du får bare ikke være forsangeren. Det kan jeg godt forstå. Okay. Næste eksempel, lad os tage et par flere. Hvem er mest sandsynligt at redde en gris, som er på vej til slagterhuset? At hvad? En gris? At redde, to save. Det er dig. Jeg er 100% sikker. Men jeg prøver. It is my dream to save a pig on its way to the slaughterhouse, I have to admit. Ja. Jeg har faktisk set en video af en gris, der var på sin vej til slagten. Ja. Og det er nogen på øjne, der... Det ved jeg ikke. De har øjne som en person. Okay, ja. Men det er ikke øjne, det er den måde, at de ser, og den måde, at de... Så siden måske 1 måned før, at jeg har set dette video her, jeg prøver at være vegetar. Okay, interessant. Kun fordi dette video her. Så er du meget modig og sensitiv overfor dyr, fordi du har ret. Når man kigger ind i en grises øjne, så kan man faktisk virkelig se, at det er en person, som oplever noget, som har følelser, som er bange, som er trist og skræmt og alle de her ting. Ja, har du set den? Det er en dokumentar om veganism eller vegetarianism og industri. Fordi det er nogen meget kendt dokumentar, at jeg har ikke set, fordi de siger, at det er rigtig, som nogle gange for meget. Ja, selvfølgelig. Jeg har set nogle af dem, ja, selvfølgelig. Hvad synes du om det? Men jeg synes, det er vigtigt at være informeret. At lære, du ved, at kunne forklare og snakke om disse ting. Problemet nogle gange er, at folk de ikke vil snakke om disse ting. Min mor for eksempel, hvis jeg prøver at holde en samtale med hende, så kan hun sige, kan vi ikke bare snakke om noget andet? Og jeg skal sige til hende, hey, jeg har ikke noget problem. Altså, hvis du ikke vil snakke om det, altså, hvad betyder det? Det betyder, at det er noget, som gør dig lidt
Det er ikke, hvad ordet er. Ja, men nogle gange med forældrene, de er gamle. Selvfølgelig. So again, there are some battles that you should choose. Yeah. Who are you talking to? Who is going to listen to you? And måske du skal snakke med nogle andre personer, der er som mig, 30, 40. Yeah, but I just think that it's important to be a bit educated on this topic, not only with the animals but everything else. I mean, because only in that way you can talk about it like in a good way. It's not about having a battle with the person in front of you. It's about. Jeg tror tit, at det er problemet, at vi gør det for personligt, og nu handler det om dig og mig, og jeg skal vinde over dig, men det handler ikke om os. Forstår du, hvad jeg mener? Yeah. Sometimes we get so arrogant and make these debates about ourselves and winning over the other person, instead of like pointing at the thing that is the problem. Like, hey, but did you see this that's going on? Like, that's not so cool, is it? Og det kan være mange ting, så vi kan måske snakke om, hvad det er, der skader miljøet mest. What damages the environment most? Du nævnte for eksempel tøj. Er det meget skadende? Tøj, det siger, at det er how can I say at wow, I don't have the word in English. Du kan prøve på spansk, men no, I don't have it in Spanish either, but I have it now. Okay. To contaminate something. Kontaminere, tror jeg, man siger. Kontaminere. Så det siger, at tøjindustri, de kontaminerer meget, og det er en af det en af de industrier, der kontaminerer det mest. Jeg tror faktisk et bedre ord, det er forurene. Yes. Ja, det forurener meget. Og når du siger, at det forurener, hvad forurener det? Vand, eller? Nå, måske det er generelt. Det kunne være vand, men også luft. Luften, yeah. So it contaminates the water and the air. I'm not sure exactly what, but yeah. De også bruger meget vand. Ja. Ved du, hvor meget vand det kræver at producere en t-shirt, for eksempel? Nej, ved du? Men det skal være meget. Ja, jeg har læst mig til, at det kræver 1400 liter vand at producere en t-shirt. Det er virkelig meget. Ja. Wow. Altså når du siger, at det forurener, tænker jeg på alle de kemikalier, som de bruger normalt. Jeg har også læst mig til, at de bruger omkring 160, eller at det var en undersøgelse, jeg tror det var en svensk undersøgelse, som identificerede 160 kemikalier. Ja, det er det, men jeg tror, at det er nogle mennesker, nu de ved, at tøjproduktion, det forurener meget, og de prøver at købe nogle andre små, måske virksomheder. Ja. Ja, så det er en lidt bedre, men stadig, vi skal lave noget. Det var faktisk det, jeg vil spørge dig, altså hvad kan man gøre for at hjælpe det her problem, for at gøre noget? Og du siger, at man kan købe af et lille virksomhed. Jeg har læst, at H&M, de har haft nogle som a trial, og nogle som det. Fordi de siger, at deres tøj, nogle af deres tøj, det er 100% eller 50% organic. Okay. Men det var ikke. Okay. Og det her var, man kalder greenwashing. Okay. Og det er meget greenwashing i industrien. That's naughty. So H&M, they said, yeah, our stuff's like completely organic fabric, 50 to 30%. I think you said 30 to 50%, but it came out that it was not. And we also said that it requires around 1,400 liters to produce one t-shirt, and some companies are using up to 160 different chemicals. Altså jeg har hørt for nyligt, for eksempel babytøj, man skal passe meget godt på, hvis man køber babytøj.
på grund af alle de her kemikalier, som bliver brugt. Jeg har aldrig tænkt på det før. Jeg prøver nu at købe tøj i forskellige genbruger. Selvfølgelig, yes. Det er også meget populært i Danmark, må jeg sige. Ja. Brugt ting generelt, for der er sådan en kultur omkring det i Danmark. Og loppemarkeder. Jeg elsker det. Loppemarkeder og bare brugte ting, ligesom man kan bruge DBA, den blå avis. Ja. Og ja, man kan selvfølgelig sælge sit tøj, når det bliver lidt gammelt. Jeg har aldrig gjort det, men jeg skal, fordi jeg har nogle tøj, at de er okay. Så man kan bruge det. Ja. Eller man kan selvfølgelig bare donere det. Der er mange af de der store container rundt omkring, hvor man bare kan smide sit tøj i. Ja, fra Røde Kors. Præcis. Yes. Okay, så vi har tøj. Hvad ellers? Hvad skader miljøet mest ud over tøj? Danish tube. Hi again, and thanks for listening to this episode on the Danish Tubecast. If you would like to listen to the rest of this conversation, you can do so very shortly by subscribing within the Apple Podcast app. Alternatively, you can go over to Patreon, where you can hear the rest of this conversation, as well as get access to Danish exercises, live streams, and some pretty sweet Danish Tube merchandise. Not only will you be supporting my work and making it possible for me to improve this podcast for you, the listener, but you will also get some pretty cool Danish stuff back for your bucks. So if that sounds like something for you, follow the link in the description. Otherwise, I will see you again in the next episode.